Vi er modulgruppe 5, og vi har case 1 omkring hovedpine. Vi har en patient, som har haft hovedpine de sidste 4 måneder, og selve hovedpinen forløber sig fra nakken og op til venstre tænding. Hun har siddet meget ved computer dagligt og har haft ømhed ved nakke og skulder, og det er tiltagende. Vi har prøvet at se på 3 hypoteser, som kunne være til grund for selve hendes hovedpine, og ligesom prøve at finde ud af, hvad er det for en hovedpine, hun har, for ligesom at lave nogle test ud for det. Hypotese 1 er migræne, hypotese 2 er cervikogen hovedpine, og hypotese 3 er spændingshovedpine. For ligesom at finde ud af, hvor henne og hvad der kan være måske til grund for hovedpinen, så har vi prøvet at se på muskellængdetest og muskelstyrketest af de muskler, som umiddelbart kan udløse det. Vi ved fra casen, at hun har en let cervikal lordose og en slap flekteret holdning. Og derfor vil vi prøve at undersøge ud for de her kan man sige test, hvad det egentlig er, der kan udløse det her. Så vi prøver at vise det frem via videoen. Ved denne patient der vil vi prøve at tjekke en passiv-aktiv muskellængdetest, hvor jeg vil bede patienten om at prøve at flektere nakken samt ekstendere nakken. Og hvis du prøver at flektere med nakken, så skulle han faktisk kunne se ned til brystet, der skulle han kunne nå med hagen, og du prøver at ekstendere. Og ved denne bevægelse skulle han kunne kigge op i loftet så vidt muligt. Fint. Nu vil jeg prøve at teste patienten med en range of motion i og med i den aktive range of motion test, vi lavede før, kunne han flektere hagen ned mod brystet uden problem. Derimod var der så et mere problem, da han skulle prøve at ekstendere nakken for at kigge op. Så der vil jeg prøve passivt at gå ind og prøve, om jeg kan mærke et endfield, da jeg prøver at ekstendere nakken. Så du prøver bare at slappe af, så bevæger jeg den nakke stille og roligt tilbage. Og her der kan jeg så mærke et endfield, der føles blødt, men samtidig også elastisk og kapsuløst. Du prøver den tilbage igen. Og i og med at han også har den her cervikal lordose, så vil det være svært for ham at kunne ekstendere mere i forhold til, hvad han kunne flektere. I denne øvelse vil vi prøve at bede patienten om at lave en aktiv øvelse af nakken fra side til side. Anden side. Og nu går jeg så ind passivt og bevæger hans nakke fra højre til venstre. Og der er det vigtigt, mens jeg drejer her, at han får en lige linje, når han kigger, så han faktisk er lige ud fra skuldrene, når han kigger. Så. Den test, jeg vil til at lave om et øjeblik, det er en, der hedder en distraktionstest, som skulle reducere smerter i den cervikale hvirvel med at mindske et pres på facetledskapslen på grund af den cervikale lordose, som vores patient har. Så det jeg går ind og gør passivt, det er, at jeg tager fat bag nakken her, baghovedet, og så under hagen, og så løfter jeg op, stille og roligt, og så prøver jeg igen. Denne test vil vise en ryglæggende hovedflektion, som der er en af Jandas 6 bevægemønstre. Og for at finde ud af, om der er krydset skuldersyndrom, kan man se hypotoni, øget muskeltonus i forhold til musklerne i ekstensorgruppen. Og i denne test der vil vi prøve at konstatere kropsholdningen, og det vigtigste er at teste sternioklamer. Så det er også, den flytter sig fra flektorgruppen til ekstensorgruppen, og så prøve at se, hvordan de aktiveres med bevægemønster samt som muskeltest. Og i og med at patienten har en cervikal lordose, der vil sternioklamarsideas blive træt i en flektion.
Så først så vil jeg bede patienten om at løfte hovedet med hagen op i 15 sekunder. Og efterfølgende sænke hagen ned mod brystet i 15 sekunder. Vi vil også lave en muskellængdetest på pectoralis major. Det gør vi for at teste stramhed i forhold til det krydsede skuldersyndrom af det posturale muskulatur pectoralis major. Det gør vi ved at tage armen ud her i sakroiliac plan frontal akse og lave bevægelsen i horisontal plan vertikal akse. Således her. Og det gør vi igen grundet at vi skal teste stramhed i pectoralis major. Vi har nu færdiggjort muskellængde og muskelstyrketest, og blandt andet skal det nævnes, at ved ekstension i aktiv-passiv var den mere med henblik på at teste stramhed i forhold til endfeel, når man tager nakken tilbage. Ved flektion og rotation tester vi muskellængdetest i selve de posturale muskulaturer. Hvis vi skal ind på selve vores konklusion omkring det, vi er nået frem til, kan vi se, at vi er inde på det, der hedder det krydsede skuldersyndrom, som der også blandt andet blev nævnt i vores tekst. Og heri er det vigtigt selvfølgelig at se på, hvad for nogle muskler er posturale, og hvad for nogle muskler er fasiske. Og i det krydsede skuldersyndrom er de posturale muskler som pectoralis major og minor, trapezius descendens, levator scapula og sternocleidomastoideus, og den skifter fra en flexor til en extensor gruppe. Og ved de fasiske, der har vi rhomboideus og serratus anterior, og så også de dybe nakkemuskler. Udover det, så havde vi faktisk også i posturale de suboccipitale triangel. Mere til information. Der, hvor vi kom frem til, er, at i og med, at hovedpinen er udløst ensidigt, så kan vi faktisk udelukke spændingshovedpine, da den kører hele vejen på begge sider. Migræne er biologisk og hormonelt styret, hvorimod her har vi faktisk med, hvad det nu hedder, muskeltonus at gøre, men den er ensidigt. Og så var det, vi kunne konkludere, at cervikogen hovedpine nemlig kan udløse lige præcis den del, i og med, at hvis du har nerven occipital major, som kører igennem, den innerverer ikke, men den kører igennem trapezius ved selve tilhæftning op ved linea nuclea, og selve den kan blive klemt, og det udløser så en hovedpine faktisk op ved blandt andet venstre tinding, eller det kunne være højre tinding også for den sags skyld. Vi kigger også på nu, at når vi skal videre i forløbet med patienten, skal vi ind og kunne behandle. Så vi skal selvfølgelig lave først inspektion og palpation, og derudover så skal vi ind og se på manuelle teknikker til at kunne løse den her del, blandt andet ved traktion, men også ved bløddelsbehandling selvfølgelig. Og derudover skal det selvfølgelig nævnes, at postural muskulatur skal udstrækkes eller udspændes, og fasisk muskulatur skal optrænes. Og derfor er vi også inde og se på, hvordan vi måske kan optræne en muskulatur som rhomboideus, som igen er inhiberet, /fasisk i selve det krydsede skuldersyndrom. Så det er næste forløb.